Den har ikke smagt. Pressen. Sådan omtaler vi ofte journalistiske medier under et. Ordet betyder oprindeligt at trykke noget, ligesom at printe noget. Og da nyhedsmedierne tidligere var totalt domineret af de trykte aviser, så bruger man stadig ordet som en samlende betegnelse for medierne. På Berlingske er det vores opgave at holde os uafhængige af magthavernes interesser, hvad enten der er tale om politisk eller økonomisk magt. Derfor kalder man også pressen for den fjerde statsmagt. Pressen skal altså bruge kontakten med læserne til et højere formål. Og Berlingske er et borgerligt medie, men det betyder ikke, at vi støtter nogen særlige partier eller politikere. Først og fremmest så skal vi forholde os kritisk til politikerne, fordi de er magthavere i samfundet. Fra nogle sider bliver pressen kritiseret for kun at være kritisk, måske endda også for kritisk. Men man skal huske, at når vi er kritiske, så er det for, at vores journalistik gerne skulle føre til, at vi i sidste ende bygger noget bedre op end det, vi har. Men vi skal ikke kun fortælle om problemerne, vi skal også huske at vise løsningerne. Først og fremmest så er det pressens rolle at bruge ytringsfriheden i demokratiets tjeneste. Og vi arbejder for, at vi har medier i et frit samfund, så du kan være den, du er, og med respekt for andre have de holdninger, som du har.